Opgave om nedarvning af sygdomme og stamtavler af Louise, Lise og Johanne, 3. X, biologi C. Der er 5. stamtavle her. Og første mulighed for nedarvning er, at sygdommen, de blå, er kønsbundet på Y. Firkanterne er herrer, og de runde er kvinder. Ud fra stamtavlen kan de se, at far er syg, og i det her tilfælde arbejder vi med to begreber. X lille r repræsenterer X-kromosomet, der er recessiv, men rask lille r, og X stor R repræsenterer et dominerende rask X-kromosom, hvor Y store S repræsenterer et dominerende sygt kromosom, og Y lille s repræsenterer et recessivt sygt. Og her er faren altså syg, og vi tænker i det her tilfælde, at det er kønsbundet på Y-sygdommen, så han vil altså have genotypen X lille r og Y store S. Moren, hun er rask, og hun har genotypen X lille s, X lille r, X lille r. Ud fra et krydsningsskema vil afkomme af de her to vil der være 2 raske døtre og 2 syge sønner. Så ud fra stamtavlen her er det ikke muligt, er den nedarvningsform ikke mulig, da man heroppe kan se, at der er tale om en syg datter og en rask dreng. Så er der den mulighed, at sygdommen er kønsbundet på X, men er recessiv. Igen, faren er syg, og han vil så i dette tilfælde være X lille s og Y store R. Hvis moren er bærer af genet, vil hun have genotypen X store R, X lille s. Og man vil så sige, afkom af de her to, faren og moren, den syge far, den raske mor, som er bærer, vil de få følgende afkom. Der vil være en syg datter, og en rask datter, og en rask søn, og en syg søn. Den raske datter vil dog være bærer af det syge gen. Så kan man se videre på, at hvis den syge datter, tager vi hernede, hvis den syge datter fra anden generation får børn med en rask mand med genotypen X store R, Y store R, vil de få to raske piger og 2 raske drenge. Undskyld, 2 syge drenge. X lille s og X lille s Y store R. Og døtrene vil selvfølgelig være bærer, men de vil være raske. Og det stemmer igen ikke overens med stamtræet. Og dermed kan sygdommen ikke være kønsbundet på X og være recessiv. Så er der den mulighed, at den sygdom kan være kønsbundet på X-kromosomet og være dominant. Faren er syg og vil have en genotype, der hedder X store S, Y lille r.
og moren er rask og vil derfor have en genotype, der hedder X lille r, X lille r. Igen, hvis de får børn, vil afkommet repræsentere sig ved følgende gentyper. Der vil være 2 døtre, der har X lille r, X store S, og de vil altså begge to være syge. Og begge sønner vil være raske med genotypen X lille r, og så et Y-kromosom selvfølgelig. Og ifølge stamtavlen her får parret altså en syg datter. Og det stemmer ikke overens med dette krydsningsskema. Derfor er muligheden for, at sygdommen er kønsbundet på X og være dominant, heller ikke mulig. Så er der muligheden for, at sygdommen er autosomal recessiv. Og der bliver vi nødt til at arbejde med nogle nye begreber eller betegnelser. I dette tilfælde vil lille a repræsentere recessiv, men sygt gen, og store A vil repræsentere et rask gen. Fordi nu skal vi tale om autosomal recessiv. Faren er syg, og han vil altså have genotypen lille a, da han er syg, og sygdommen er recessiv. Og han vil derfor være homozygot. Moren skal være rask, men være bærer af sygdommen, for at deres børn også kan få sygdommen. Derfor er hun heterozygot og har genotypen store A lille a. Ud fra krydsningsskemaet vil den syge far og den raske mor, som dog er bærer, få følgende afkom. Der vil altså være 50% chance for, at barnet bliver sygt, homozygot sygt, eller heterozygot rask, og altså være bærer. Hvis vi nu antager, den syge datter her kan få sig en mand, det er denne mand, der både er homozygot rask, altså store A, eller heterozygot rask, store A lille a. Der er derfor 2 muligheder for, hvordan tredje generation kan udfolde sig. Lad os kigge på første eksempel. Første eksempel er, at den syge datter her, og denne får børn med denne her, som er homozygot rask, altså store A. I dette tilfælde vil alle børn være raske, men dog være bærere. Men dette kan hurtigt udelukkes, da de 2 børn er syge. Så er der andet eksempel, hvor vi antager, at den syge datters mand, han er heterozygot rask, og altså er bærer af den recessive syge gen. Her vil afkommet altså være, at der er 50% chance for at få syge børn, altså homozygote syge børn, og 50% chance for at få heterozygote raske børn. De 2 syge børn her i 3. generation vil altså være homozygote syge. Det giver mening, det er recessiv sygdom, og det kan ikke udelukkes ifølge stamtavlen. Hvis vi antager, at den syge datter, eller det antager vi ikke, den syge datter fra 3. generation her, hun får børn med en rask mand. Han kan igen være enten heterozygot rask eller homozygot rask. Og der er så igen 2 muligheder for, hvordan afkommet kan repræsentere sig. Men det ligner utrolig meget, hvordan vi har udledt 3. generation. Og derved kan det ud fra stamtavlen udelukkes, at manden vil være homozygot, da alle disse børn så ville have været raske. Det kan jeg lige vise ved krydsningsskemaet her, hvor hvis han er homozygot, skulle alle disse børn have været raske, heterozygote raske. I hvert fald raske.
Men hvis denne her derimod er heterozygot rask, vil 2 af børnene være raske, men være bærere. Og der vil være 2 syge børn. Og det vil altså være, at der er 50-50 for at få raske børn, og 50% chance for at få syge børn. Og denne mulighed, altså at denne her er heterozygot, samt denne her er et heterozygot, vil altså stemme altså overens med stamtavlen, med krydsningsskemaet og stamtavlen stemmer overens. Derved er det en mulig nedarvning, altså at der er tale om autosomalt recessiv. Der er også mulighed for, at sygdommen er autosomalt dominant. Igen, faren er syg, og han vil altså have genotypen. Nej, vi starter lige. Nye begreber, nye betegnelser. Stor A er i dette tilfælde dominant syg, og lille A er rask. I det her tilfælde vil faren være syg, og han er og vi antager, at han er homozygot, altså stor A. Og moren, hun er rask, og hun vil altså derfor besidde lille A. Så vil alle børnene have været syge. Og det er de ikke. Det kan de se. Så der er 2. Der er en rask dreng og en rask dreng. Og rask pige, undskyld. Og derfor kan ligesom udelukkes, at han er homozygot syg. Han kunne også have været heterozygot. Syg. Og så vil han altså få 2 syge børn. Eller chancen vil være 50% chance for at få syge børn, og 60% chance for at få raske børn. Derfor kan det altså konkluderes, at han er heterozygot. Stor A, lille A. Og vi så ved det forrige krydsningsskema, at der var 50% chance for at få syge børn, og 50% chance for at få raske børn ved en heterozygot syg far. Og det ses, at den raske pige vil have en genotype lille A, altså være homozygot, og de syge børn vil netop være heterozygote. Ud fra stamtavlen kan det ses, at den syge pige får børn med en rask mand, som derfor vil have en homozygot rask genotype, altså lille A. Og deres afkom vil altså have repræsentere følgende genotyper muligheder. Der vil være 50% chance for, at de vil være syge, heterozygot syge, og 50% chance for, at de vil være homozygot raske. Ude fra stamtavlen kan det igen ses, at den syge pige hun får børn med en rask mand, og han vil altså igen være homozygot, og deres afkom vil altså have følgende genotyper. Sådan der. Der vil altså være 2 syge og 2 raske. Og det vil altså være, der vil altså være mulighed. Chancen er 50% chance for 50-50 for et rask barn og et sygt barn. Og de 2 raske børn fra stamtavlen vil være homozygote, og de 2 syge vil være heterozygote. Og derfor denne mulige nedarvning, altså den autosomale dominante, passer egentlig overens med stamtavlen, og kan derfor også være en mulig nedarvning. Konklusionen er altså, at nedarvningen er autosomal, enten recessiv eller dominant. Hvis den er recessiv, kan de raske familiemedlemmer sagtens være bærere uden at vide det. Hvis det er en almindelig sygdom, er sandsynligheden også stor for, at de 2 mænd, som kommer ind i henholdsvis 2. og 3. generation, og at moder fra forældregenerationen er raske bærere. Hvis det derimod er en sjælden sygdom, vil sandsynligheden for, at dem udefra, altså kvinden fra forældregenerationen og mændene, som kommer ind i 2. og 3. generation, at være bærere, ikke